Nordlands Landbrugsskole, i daglig tale kaldet Lundbæk, er en landbrugsskole, hvor vi har mange unge mennesker, som gerne vil være landmænd. Omgivelserne her på skolen er jo flotte, og det er dejligt at være her. Det er fantastisk, at det ligger i sådan natur, skønne omgivelser, som det gør. Jamen både når der er vinter og når der er sommer, der er så flot hernede. Sådan i dagligdagen så er der imellem 150 til 250 elever. Cirka 2/3 er kostskoleelever, og 1/3 det er dagskoleelever. Jeg vil gerne have en skole, hvor der er masser af liv, både i dagtimerne, hvor det er fagligheden, der er i fokus, men også liv efter skoletid og om aftenen, hvor det er det sociale, der er i fokus. Det sociale hernede, det er helt i top. Alle kan snakke med alle, og det synes jeg også, vi er gode til. Og hver torsdag så er der ulen åben. Det er vores værtshus. Vi har mange unge elever, og der er det vigtigt, at der er tryghed på skolen, sådan at når forældrene sender deres unge mennesker herop, at så er vi altså nogle voksne, som kan tage os af dem og hjælpe dem med at komme godt ind i voksenlivet. Der er brev til Thorning, der er brev til René. Der er masser af fritidsaktiviteter. Vi har en hal. Der er rigtig mange, der lige tager en fodboldkamp eller to, og vi spiller selv lidt badminton en gang imellem deroppe. Og billiard og forskellige ting, vi giver os til efter skolen. Vi hjælper hinanden rigtig meget med lektier i fritiden, og det kan tit trække ud til langt ud på natten. Og så er der så lektiehjælp fra lærer også efter kl. 4, så det benytter vi mig. Det er utrolig vigtigt, at det sociale det fungerer. Det er jo det, der er basis også for fagligheden. For har der nu været problemer om aftenen eller om eftermiddagen, jamen så er der også problemer næste dag, når der er skoletid. Så det sociale, det skal bare fungere, og det gør det. Husene er jo helt nye, og vi har fået nogle kæmpe store værelser. Flot badeværelse. Meget plads. Fagligt er vi jo kommet med de her nye whiteboards, som vi bruger meget i undervisningen, og det synes jeg faktisk, det fungerer rigtig godt. Vi har et rigtig godt fagligt miljø, og vi lægger vægt på, at vi kan tilbyde samtlige moduler i landmandsuddannelsen, altså lige fra grundforløb og så helt op til agrarøkonom. Jeg synes da helt sikkert, at jeg lærer noget, som du kan bruge, når du så kommer ud og arbejder igen. Ellers så gør du bare, som man gjorde det sted, og nu kan man så sige, hvorfor gør vi ikke sådan og sådan? Vi har et tæt samarbejde med egnens landmænd. Altså, vi har en 6-8 gårde, hvor eleverne de er ude og får øvelsesundervisning. Jeg skal med på studietur til Prag. Det skal de fleste. Vi har hørt noget om, at dem, der var afsted sidste år, de var nede at se Skoda-fabrikken og se lidt landbrug og sådan noget. Jeg tror, det bliver rigtig spændende. Min fremtid er jo nok, at jeg skal ud og arbejde, indtil jeg har råd til og måske få mit eget. Så skulle det måske være noget med at komme ud og være driftsleder på et stort markbrug. Jeg vil helst være i marken, eller bare ansat på et stort blandeavlsbrug. Det kunne jeg rigtig godt tænke mig.